herovre bagved os, der er 6 kasser. Vi skal skiftevis vælge en kasse, og så skal vi fortælle den anden, hvad der er inde i kassen. Vi har så bare den mulighed, at vi får lov at vælge, om vi vil fortælle sandheden, eller om vi vil lyve. Og det er så vores opgave at gætte, om den anden lyver eller taler sandt. Okay. Lars, jeg sidder her med et billede af dronning Margrethe. Et billede af dronning Margrethe? Mm. Men jeg må ikke, du måske lige beskrive det for mig eller sådan noget. Jeg skal simpelthen bare tro på, at du sidder med et billede med dronning Margrethe. Ja. Det er guldramme, der er glimmer på. Glimmer på? På guldrammen. Okay, ja. Ja, ja, ja. Der er glimmer på guldrammen. Ja. Og så har hun rød kjole på. Jo. Det tror jeg ikke rigtigt. Nej, det er det heller ikke. Det er et billede af Tom Jones. Ah, wow. Ja. Altså, det er en pindsvin. Men det er ikke noget almindeligt pindsvin. Altså, det er pindsvin med hornbriller. Og har pindsvin med hornbriller på? Ja, pindsvin med hornbriller. Prøv at, jeg tror, du prøver at lade som om, du lyver over for mig. Men du taler sandt. Jeg taler altid sandt. Nej, er det rigtigt? Var der en pindsvin? Det er sjovt. Well. Okay. Lars. Her foran mig, der er der et æble, som har fået nåle i som øjne. Altså, der er et grønt æble, og så er der sat sådan nogle knipse, du ved, sådan nogle nåle til en opslagstavle i som øjne. Og så er der, jeg ved ikke helt, om det er spidsen af en gulerod, der er sat ind som næse, og så er der sat en glad mund på. Jeg tror, det er rigtigt. Jeg lyver så sindssygt godt. Ej, hvor er det godt. Det var en hjerne med kaniner. Ja. Det her, jeg vil tro, du næsten kan dufte, fordi så er det lidt snyd. Det kan jeg ikke. Nej. Jeg er også snottet. Fordi det er en... Du kan ikke dufte? Nej. Sikker på, at du ikke kan dufte? Og jeg kan faktisk godt lukke lidt. Men det lugter mere rådent. Det lugter mere rådent, og okay, det giver mig et vis frirum til. Okay. Nej, jeg synes faktisk, det lugter godt. Ja. Fordi det er en Napoleons kage. Ikke Napoleons hat. Altså Napoleons kage. Jeg tror, det hedder Napoleons kage. Dem der oven på hinanden, og så flødeskum imellem. Ja. Okay. Hedder det ikke Napoleons kage? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg kender kun Nutella-lavkage. Den spiser alt for mange af. Det er ikke Nutella-lavkage. Det er en Napoleons kage. Og det er faktisk en lidt feminin version, fordi at der er lavet sådan en lyserød sløjfe på toppen af den her napoleonskage. Jeg tror, du sagde, det er sandt. Det gør jeg så næsten, men det er en jordbærkage med Lego. Ej, en brise. All right. Well. Foran mig, der har jeg... Det har været en kokosnød, men der er ligesom blevet skrællet noget af skallen af, og så er der blevet lavet et ansigt med skæg. Det har været en kokosnød. Altså, det er en kokosnød. Det er en kokosnød. En kokosnødsfigur. Så der er øjne, og der er næse, og så er der noget skæg og en mund og en hat. Skæg, øjne og en hat. Ja. Altså, med et skæg og en hat og... Og næse og øjne og mund. Det er ligesom et æblehoved. Nej, det ligner ikke helt hinanden. Nej, vi så det jo aldrig. Men jeg er simpelthen så god troende, at jeg tror på det. Ej, det skulle du ikke have gjort, for det er da rigtigt. Øj. Det kunne, kan du dufte det her? Nej, jeg må være meget snottet. Altså, det vil jeg tro, fordi det er simpelthen det største marcipanbrød, jeg nogensinde har set. Hvordan er det, et marcipanbrød ser ud? Det er den der lyserøde, lidt sølvagtige. Eller sølv. Staniol. Lyserød staniol. Ja. Som er kørt rundt om sådan et marcipanbrød. Og så er der en blå, hvad hedder sådan noget, cirkel med en mandel i den ene side. Okay. Jeg tror, du lyver. Tror du det? Ja. Tæt på det. Nej! Det vil altså sige, at jeg fik det sidste point. Ja, det gjorde det. Ej! Uafgjort. Jeg har lige så godt fotografier som politiker.